rigole pas nous qu'à nous. Det er cool, det er jul. Sidste år var vi guld. Men der er ingen kleiner i år. Og du vil have, at du vil have helt til tredje juledag. Det er nu, du minder mest om din mor. En computer til Texas. Løbehjul til dig og mor. Hun skal have nye patter. Hvorfor det? Det var jo sulten fuldstændig flade, mand. Men du er stadigvæk min yndlingsdatter. Men hvem fanden har købt marcipan for 6.000 kroner? Tilbud. Det er da skide på, om vi kan have lige marcipan. Nej, men det er pænt. Hvad? Gælleklang, gælleklang. Hold så kæft, Elsas! Må vi godt få nogle gaver nu? Nej, der er først gaver til jul. Kom nu, far. Jeg er typen, der venter. Så væk mig, når det bliver december. Jeg får dig ved, jeg kan få. Hvad jeg peger på. Fortæl min mor og far, at de har fået et engelbarn. Jeg får så ved, jeg kan få. I køkken, indrepussel og en dukkevogn. Jeep til to, glimmersko, prinsesse kjoleløftpistol. Og en færge og en pony og et viseelektron. Og jeg vil have en gul Ferrari og en luder, der er uartig. Og sådan forgiver verden altså ikke, lille skat. Far, kan du ikke bare lave nogle flere reklamer? Jo, så må champion jo tage fat. Hej, det er Peter. Hej Peter, det er Uffe Holm. Kan du huske at bade dig at tage de der reklamer og stikke dem skråt op? Ja. Det slår vi lige en streg henover. Er det fordi, du mangler kleiner? Ja, det kan du sige. Jeg tænker, vi tager det over til. Det er modtaget. Perfekt! Jeg er typen, der venter. Så væk mig, når det bliver december. Jeg får dig ved, at jeg kan få. Hvad jeg peger på. Fortæl min mor og far, at de har fået et engelbarn. Jeg får så ved, at jeg kan få. Kom, vi pakker dem op nu. Skynd dig, min far kommer.